Cool. Sindssygt. Ja, tak fordi vi måtte komme. Selvfølgelig. Jeg ved ikke, om du har noget at gøre nogle store tanker i forhold til det, vi efterspurgte, men også skrev. Nej, altså jeg kiggede lige på det og tænkte, det kan vi da sikkert sagtens snakke om. Jeg har ikke som sådan forberedt noget. Nej. Men Ja, fordi det vi lidt håbede på her i dag, det er at lige få sådan mere insight-viden i forhold til med sådan kundegrupper, og også det her i forhold til, hvem er jeres målgruppe. Vi kan jo godt tænke os frem til, hvem målgruppen er, men det kan godt være, at der er en bredere, præcis, så om I havde sådan noget, en decideret målgruppeanalyse, om I havde eventuelt nogle personer, I arbejdede efter med, når I lavede nye tiltag i virksomheden. Ja. Altså det var lidt interessant, fordi det var også lige de 2 ord, jeg blev mærke i. Så kiggede jeg over på min chef og siger, hvad har vi det? Fordi min første tanke er, at det har vi ikke på den måde, jeg også selv har arbejdet med det. Nej. Jeg har ikke sat mig ned og lavet en persona, som jeg har gjort, når jeg har skrevet opgaver. Men alligevel vil jeg nok godt kunne finde frem til personaen, fordi vi snakker jo om tit, hvem er det oftest, der booker en studentervogn. Og der tror jeg, vi ligesom er ret enige om, at vi har nogle bestemte typer. Det er ofte pigerne i klassen, der står for de her køb. Ja. Det er lidt de her 12-talspiger, måske de her tjekkede typer, der har styr på det og får stået op om morgenen og ikke har så meget fravær og sådan. Og så nogle gange, så er det de her lidt mere tjekkede drenge, der er sådan lidt elevrådsformand-typen, frem i skoene, politikere-agtige. Det er nok sådan de 2 personer, jeg umiddelbart vil sige, vi arbejder med, uden at det er helt vildt konkret, men det er det, vi har i baghovedet. Ja. Men samtidig så vil vi bare mega gerne ramme hele klassen. Ja. Så de alle sammen har set Young United og Book Studenterkørsel og ved, hvem vi er. Men det er jo en person, der skal lave købet. Ja. Så vi har lidt både hele klassen, og vi har den her en person, som også kan være forskellige personer. Ja. Sådan i forhold til målgruppeanalyse, så arbejder vi jo også helt anderledes. Lige nu har vi haft den her studenterkørselsplatform, Book Studenterkørsel, i 10 år, tror jeg. Ja. Jeg har været i den her virksomhed i 2 år. Ja. Så den har min chef startet op, og braget ned, bygget op flere gange, indtil det setup, vi har nu, som har levet siden 19, tror jeg. Ja. Og i den tid har de jo været ude på skolerne, og snakket med eleverne, og snakket med rektorerne, og finde ud af, hvordan fungerer det her. Så der ligger 10 års erfaring der, og vi har 3 mand, der kører rundt på skolerne, lige pt. Og promoverer Book Studenterkørsel og Young United. Så de snakker med klasser hver eneste dag. Og så er det lidt den feedback, de får, som vi tager med ind i vores. Så vi har en masse feltarbejde, tror jeg mere det er, fordi vi kunne selvfølgelig godt sætte os ned og sige, hvad er tendenserne og sådan noget, og hvem køber og sådan noget, men vi ved jo lige præcis, hvem der skal bruge vores produkt. Det er jo en ret snæver målgruppe i forhold til, hvis du solgte tøj på nettet. Ja. Så det er en... Men det er også meget fedt, kan man sige, fordi så ved man... Det er super fedt, men det er også sindssygt svært, især online. Fordi der er du jo vant til at sige, vi har det her produkt, det skal vi bare skudt ud til alle mulige kvinder, eller alle mulige børn, eller hvem fanden det nu er. Men vi har sådan et halvt år, hvor de har brug for os. Basically. Så vi skal ramme dem på det helt rigtige tidspunkt. Så jeg tror mere, det vi arbejder med, vi ved jo godt, hvem vores målgruppe er. Den er ligesom lukket. Efterspørgselen er der også. Så den skal vi heller ikke ud og skabe. Vi skal bare ramme dem på det helt rigtige tidspunkt. Ja, fordi hvornår er det helt rigtige tidspunkt? Sådan for, hvornår skal I, lad os sige, have lukket jeres kunde, altså eleverne? Der har vi jo så de her 4 produkter, kan man sige, på Young United. Og på studenterkørsel, det er lidt fluffy, fordi de holder tit møder omkring det i 1. G, begynder at snakke om det. Så booker man primært i efteråret i dit første år på 2. G, dit første halve år. Ikke? Jeg husker det, som jeg gjorde det i slut 2. G. Og det kan man også sagtens, så du kan også booke en vogn 2 uger før du skal ud og køre. Så på den måde er der egentlig ikke, det er ikke fordi der er et sindssygt snævert tidsrum, men det er alligevel bare ofte i starten af 2. G, at man booker. Så det vil sige, at dem, der bliver studenter i 2026, de kommer til at booke primært efter sommerferien. Og der er allerede rigtig mange, der har booket. Så slut 1. G, start 2. G, cirka. Blå bog, den køber du i 3. G. Selvfølgelig, ikke?
der har vi nogle andre aktører på markedet, der gerne vil have dem lukket i start 3.G med nogle ordre. Ja. Vi vil gerne, at de kan nå at skrive deres blå bog, og først købe den i slutningen af 3.G. Ja, og jeres konkurrenter, det er de der CL Seifert. Ja, lige præcis. Det er i hvert fald dem, der har monopol på særligt huerne. Og har fordi har de ikke kun huerne? De har der ikke... Nej, de har faktisk også de andre ting. Okay. Også vogne? Ja, det har de også. Men de har ikke ville kende sig ved deres eget firma. Så det er der ikke så mange, der er klar over det. Okay. Men de har faktisk kopieret hele vores setup. Okay, de kom efter jer? Okay. Så det er jo en god idé med den der studenterkørselsplatform. Det kunne du godt se. Så har de lavet deres egen. Den fungerer bare på en anden måde. Den fungerer ved, at de skal holde møder med fysiske mennesker, der sidder og vælger vogne til dem. Hvor vores er jo fuldstændig selvstændigt. Gå ind, bestil pizza, just eat. Altså det, så svært behøver det bare heller ikke at være. Hvad med rent demografisk? Er I større i Jylland end i Sjælland? Ja, det er et godt spørgsmål, fordi vi har haft... Det med, om I kunne se det i forhold til sådan salg. Ja, vi har haft en sælger på Sjælland, eller i Jylland i lang tid. Kenneth, vores salgschef, han har været der i 4 år eller sådan noget. Og så fik vi en sælger på i Nordjylland, og først inden for det sidste år har vi fået en sælger på Sjælland. Så det er nyt, at vi er fysisk på Sjælland. Men jeg synes faktisk, i al den tid, jeg har været her, at der alligevel kommer mange bookinger ind fra Sjælland. Okay. Jeg vil sikkert godt kunne skaffe jer nogle tal på, hvordan det breder sig. Men jeg synes faktisk, det er meget bredt. Ja. Utrolig nok i forhold til, at Sjælland har haltet i forhold til, at vi ikke har været på de skoler. Men så har de måske googlet og fundet os. Ja. Det er jo også en mulighed. Ja. Hvis det er på Sjælland, så er det primært omkring København-området, eller er det nogle andre steder på Sjælland også, eller hvordan? Ja. Jeg har ikke lige tallene på det trukket ud. Men der ligger rigtig mange gymnasier inde i København, Storkøbenhavn, og dem synes jeg ofte, jeg ser. Ja. Så det vil jeg egentlig tro, at det er. Ja. Og jeg tror også, der er lidt en tendens, især på kørsel, men hvis du bor ude på landet, så kender du måske også en, der kører, eller en eller andens far, eller en eller andens onkel, og sådan noget. Hvor inde i byen, der er de måske mere, vi skal google, vi skal finde det bedste tilbud, og sådan lidt mere ops på, researche sig frem. Men det er bare sådan lidt en teori. Det er jo ikke noget, man kan bakke op. Nej. Men det synes jeg, det fornemmer lidt. Ja. I vores opgave her, der skal vi jo nemlig også lave, altså vi har jo både den kodemæssige baggrund til at lave sådan en svær kode, men også en hjemmeside, og så har vi også den her video-kreative del. Ja. I vores opgave skal vi inkorporere det her med noget hjemmeside. Og så sad vi og tænkte på, i stedet for at vi finder på et eller andet, som I allerede har lavet. Er der noget, hvor I tænkte, det har vi ikke haft tid til, men det kunne faktisk være virkelig nice, hvis vi fik lavet det. Det kan godt være, at I ikke ender med at overhovedet at bruge det, men sådan at vi kunne komme med en idé til, at det var noget, I reelt godt kunne bruge. Altså på Young Unites hjemmeside. En hjemmeside, en underside, nogle kort, et eller andet. Det skal bare kunne være på en website-domæne. Ja. Er det bare sådan en landingsside, eller må der være mere i det? Det kommer an på, hvad jeg vil hellere høre, hvad du siger, fordi vi kommer til at køre det, vi har vores egen domæne og sådan, så laver vi det der, og så kan I jo så, hvis I tænker, det er bare mega fedt, så kan I jo så få koderne efterfølgende. Det er da mega interessant. Det var mere bare, fordi det er lidt sjovere for os, i stedet for, at vi skal finde den dybe tallerken, så i stedet for at så hellere høre, hvad I tænker, sådan, hvad har I brug for det tror jeg også vores lærer har mere lyst til at men det er da også se. Meget federe, end at jeg laver noget af det, vi har lavet. Jeg sidder lige og tænker, fordi der er mange projekter, vi har sat pauseknappen på, fordi vi ikke har tid. Ja. Har I kigget sådan inde på vores site? Ja, jeg har jo været med også indover. Du har været en del med, for vi har jo det her elev-login. Ja. Så det kræver, man lige opretter en bruger og sådan noget. Det kan I bare gøre med jeres egen mails. Man behøver sikkert være gymnasieelev. Hvor vi har de her forskellige i min klasse. Her på design din hue, skrive din blå bog og bestille studietøj. Og jeg har længe gået og drømt om, at der var en ekstra knap hernede,
til noget festudvalg, noget book en DJ til din næste gymnasiefest, hvor man kunne sætte en masse samarbejdspartnere ind. Ja. Rabatkoder, eller sådan et eller andet fedt i den dur. Okay. Ja, så en udvidelse af købsportalen, ja, med for eksempel også nye ekstra udbydere. Ja, præcis. Om den så skal hedde fest, eller tilbud, eller sådan et eller andet. Det er i hvert fald en ting, som vi har sådan lidt haft kastet op, og så farede den til side, fordi der var sgu ikke lige tid til det. Nej. Så noget i den dur ville ikke være helt off i hvert fald, og det har vi nemlig ikke lige nu. Nej. Noget andet. Vi har været nede på nogle skoler, og, hvor de sådan lidt ligesom jeg har brugt os som en case, hvor de så har præsenteret noget for os. De er jo så gymnasieelever, så det er på et lidt andet niveau. Ja. Men der var også nogen, der snakkede om studietur. Inspiration til studietur. Ja. Så man kunne planlægge sin studietur. Ja, det kunne være sjovt. Fordi de har åbenbart nogle gange til opgave selv at finde ud af, hvad skal de lave, når de skal til Rom. Sådan husker jeg ikke, at det var, da jeg gik i gymnasiet. Nej, der var så jeg havde ikke tænkt, at det var en ting. Men det var der faktisk flere af dem, der nævnte. Så noget guide hjælp til at planlægge din studietur. Det er også en ting. Ja. Ellers har vi også tit snakket om, at det kunne være fedt at kunne tilbyde dem nogle værktøjer. For eksempel budgetværktøj. En eller anden skabelon til Excel, de kunne gå ind og downloade. Og et stemmeværktøj. Okay, vi vil have den her vogn eller den her vogn. Hvem stemmer? Og deadline på og sådan noget. Så de nemmere kan snakke sammen. Fordi at samle penge ind og alt det her, det er en kæmpe hurdle for dem. Ja. Og det er også sådan en, jeg rigtig godt gad at løse. Eventuelt med nogle værktøjer på en del af login eller en landingsside, som vi heller ikke er kommet videre med. Nej. Det er sådan lige de 3 ben, jeg umiddelbart kan se, vi sagtens kunne udvide med, som det er nu. Fedt. Ja, det lyder faktisk meget. Hvis der er et eller andet der. Ja. Men altså totalt fri tøjler. Jamen, det er bare fedt. Det er også derfor, vi netop gerne vil høre det. Ja. For det kunne jo godt være, at I kom med et eller andet, hvor vi tænkte, det er sgu da sådan, den skal skæres. Jamen, det håber vi jo da i hvert fald på, at kunne ende ud med. Ja. Sindssygt. Så har vi også i forhold til, fordi det er jo, vi har jo sådan delmål i forhold til vores opgavebeskrivelse med, at det her med selve hjemmesiden, det skal indgå, fordi det er noget, der har været en del af vores pensum. Ja, klar. Altså, det at vi er bedst til, det er netop at arbejde med video. Ja. Så vi kommer også til at lave en video, og vores video går også ud på, jeg kan ikke huske, læste du vores... problemformuleringen. Ja, lige præcis. Ja, så det er jo for at... Ja, det er den med virale videoer. Ja, det er jo for, at vi så potentielt kan lave ud fra den teori, vi både har fået for højkant, men også generelt kan finde på nettet, vil vi lave der. Man kan jo sige, nu er vi jo ikke inde over højkant overhovedet, vi har faktisk ikke noget med højkant at gøre, så det er mere også sådan, har I noget, som I tænker så, okay, det her kunne faktisk også være lidt fedt at lave i en video, fordi at højkant laver det egentlig på en måde, det er jo Steven og Samson, der har deres kreative måde at gøre det på. Man kan sige, at vi gør det måske også lidt anderledes end dem, men jeg vil mere sådan høre sådan, er der nogle ting, jeg så lige kørt noget med Roskilde-billetter, festival et eller andet. Den var jeg faktisk med ud at optage. Så, men sådan, er der noget, I tænker, eller noget kommende, hvor man kan sige, okay, her kan vi godt lave en video. Altså det er ikke fordi, I skal bruge den overhovedet, det er kun til vores video, fordi så vil vi nemlig prøve at lave sådan en 2-sidet af det, så at der er en dårlig version af det, og så er der en god version af det, altså hvor man så virkelig kan se, okay, her har vi brugt det her, frem for det her. Og så potentialet for den her vil klare sig bedre end den anden. Jamen, det er da egentlig ret interessant at stille op på den måde. Er det sådan, altså, hvad content det kunne være? Location? Vi har jo lavet sådan en content identity sheet for jeres virksomheder undervejs. Men det var mere for os lige at få nogle input i, for eksempel, netop hvis der er noget, I føler, højkant nogle gange har sådan neglected, eller et eller andet sådan, måske ikke lige er ramt, fordi så vil vi jo så som studerende prøve at se, okay, hvordan rammer vi lige præcis ind for jeres, fordi det er det, der er interessant for os, at få noget, en virksomhed kan bruge direkte. Ja. Jeg tror, at vores problem har meget været, at vi har ikke anet, hvad vi ville. Nej. Altså før vi fik fat i højkant, så sejlede det på TikTok.
Fuldstændig. Det var lidt en blanding af tidligere medarbejdere, der lavede lidt. Så fik vi sådan lidt facen content creator på, og så lavede jeg nogle gange nogle videoer, uden at vide noget som helst om TikTok. Så vi var meget på bar bund, og vidste faktisk ikke rigtigt, hvad vi ville have. Nej. Så begyndte Steven og Samson jo at vise, hvordan det skulle gøre, så vi kunne se, hvad der virkede. Ja. Og der er der måske nogle ting, vi synes er federe end andre, men jeg tror, vi ligger os meget fladt ned, sådan, når det virker for målgruppen, så er vi glade. Okay. Fordi vi selv føler os sådan lidt boomeragtige nogle gange, i forhold til, hvad der virker og sådan noget, ikke? Nej, det var mere bare for sådan at høre sådan, om det var den stil, I gerne ville have, vi skulle fortsætte i, fordi jeg er jo blevet lavet op i at klippe på den måde. Jeg har jo klippet også flere af jeres Young United-videoer. Det var mere om det var den stil, eller om I sådan nu hører det fra jer direkte, i stedet for at høre det fra dem. Jamen, det forstår jeg godt, men jeg tror faktisk, vi identificerer os ret godt med det, fordi det er formet hele vores sådan TikTok-presence. Ja, det er sådan det personlige brand, jeg har. Ja, det synes jeg, og vi kan jo se, at det fungerer, når der er vognmænd, og når der er elever, og vi er ude på vognene, ude på skolerne og sådan noget. Og det tror jeg, vi er rigtig glade for, at det er det, der performer godt, fordi det er jo også det, vi gerne vil vise. Jeg tror, vi gerne vil vise, at vi er i øjenhøjde, og vi er grineren, og vi er sgu ikke sådan alt for stive i det og sådan noget. Hvis man går ind på Selv Seiferts TikTok, så er det meget noget med, at de står på et eller andet lager med en eller anden pæn baggrund og viser en hue, der glimmer på toppen, og den er vildt dyr, værsgo. Altså, det er sgu sådan lidt røvsygt. Så jeg tror bare gerne, vi vil være grineren på en eller anden måde. Og det har de jo ramt rigtig godt. Så det tror jeg egentlig, vi er meget, meget, meget glade for Højkant, og meget glade for den identitet, de ligesom har skabt for os. Og skulle det ske, at samarbejdet med Højkant ikke eksisterede længere, så tror jeg, at jeg vil gå videre til et andet bureau og sige, kan vi fortsætte i den her stil, fordi den er faktisk ret godt ramt. Ja, jamen det er jo fedt. Ja, det synes jeg faktisk. Nu har vi også fået lavet sådan en kernefortælling hos vores marketingbureau, og det handler meget om at være i øjenhøjde, og være sådan lidt en god ven for de studerende, altså hvor man sådan rammer dem, i stedet for at tale ned til dem, eller diktere, hvad de skal gøre. Mange andre firmaer, der gør, så er vi sådan lidt, hey, når du har lyst til at købe en blå bog, så har vi faktisk lavet et mega fedt program til dig. I stedet for, du skal gøre sådan og sådan og sådan. Ja, så mere inddrage dem frem for at styre dem. Præcis. Og vi er også altid sådan, hvis de skriver, kan I ikke lave det her, hvorfor kan man ikke det her? Så får vi det fandme lavet, hvis vi kan. Vi lytter sindssygt meget til dem. Ja. Og nu er vi også ved at lave det her studenterfilter jo, hvor de skal skrive ind med challenges. Det med at inddrage dem, det synes jeg er mega fedt. Ja, det ved jeg slet ikke, om du har hørt det, så lige noget insight. Det fjerner jeg det her. Men de holder jo de der foredrag, og der nævner de jeres filter hver gang. Fedt. Og det er virkelig noget, sådan, vi er ude til e-handelsdag og sådan noget, og det er noget virkelig folk tænker, fuck, det var en fed idé. Altså, så bare det var også noget af det, som da vi havde de første møder med Steven og Samson, at de nævnte, det kan vi lave det her. Og det skal vi jo have. Og testet det sidste år, det gik rigtig fint. Jeg tror bare, det kunne blive endnu vildere. Det var lige et tidsspor. Ja, mega fedt. Men det er egentlig meget rart, du siger det der med, altså så meget fokus på eleverne også, for det er lidt det, mig og Jacob har snakket omkring, hvis vi også skulle lave noget videomateriale, ikke? Altså sådan, at vi tænker os, vi gerne vil ud på nogle af de forskellige gymnasier muligvis, og tale med dem i hvert fald, om de kender til jer også og sådan noget der, og hvad I sådan ligesom står indenfor at lave nogle videoer på det punkt, det er i hvert fald at lave noget, noget spørgerunde, som der også går meget viralt for de her unge mennesker, når de sidder og ser de her videoer, ikke? Jo, det kan virkelig også noget. Ja, og det er også meget nemt at forholde sig til, når du sidder der og ser de der videoer, altså, det er min skole, der er med her, eller et eller andet, ikke? Præcis, det er jo også det, man kan se, altså folk de tagger hinanden. Lige præcis, og det går så stærkt lige pludselig med det der, ikke? Altså, så det synes vi kunne være meget fedt, så man kunne få Young United endnu mere ud også på den måde, på flere gymnasier faktisk. Jamen, det er drømmen jo. Ja. Det kan jeg faktisk ikke engang huske. Har I jeres uploader Steven? Jeres, eller uploader I selv? Det gjorde han i lang tid. Nu gør jeg det. Okay. Så snupper jeg bare videoerne ind fra Dropboxen og lægger op. Contentkalender. Hvad kører du der? Fordi jeg tænker, der er noget strategi i forhold til, okay, det her med at booke
studenterkørsel. Altså, det er fedt for jer at vide, at okay, de fleste har gjort det inden for den her periode, i stedet for, at I får lige pludselig 100 forskellige skoleelever. Så, vi vil alle sammen have det den der dag. Så der må jo være sådan, det er mere sådan, hvordan plejer I at køre jeres medieplan, men også sådan en content-kalender? Ja. Og må vi se den? Jamen, det tænker jeg godt, I må. Det tænker jeg ikke, der står noget confidential der, ikke? Og det her, det er sådan set bare mig, der har lavet en idé til en content-kalender, og så er vi egentlig gået med den indtil nu. Og vi har også et årsjul. Det er også første gang i år, at vi arbejder så struktureret. Ja. Det har været sådan lidt, hvor vi bare har kørt det sådan lidt måned til måned, og nu prøver vi at sætte det lidt mere i system. Ja. Og noget af det fungerer, noget af det, der halter vi måske lidt. Men heroppe har jeg skrevet, hvad der skal være fokus på. Ja. Marts, der er mange, der er på studietur i marts-april. April-maj, det er der, du begynder at bestille en blå bog, hvis du er 3. G'er for eksempel. Så det er egentlig bare sådan lidt ud fra det, jeg har sat det. Ja, så for eksempel, hvis vi skulle lave en video, og det kan jo være hvilken som helst måned. Hvilken måned vil I så helst have, det skulle tage udgangspunkt? Det kunne være sjovest nemlig at gøre det her i de kommende måneder, men det skal også være sådan... Det kommer meget an på, hvilket produkt I vil fokusere på, hvis I vil det. Ja, det er derfor, vi også gerne vil sådan høre også nemlig om, har vi mulighed for at få en kopi af jeres content play her? Ja, jeg tænker sagtens, jeg kan sende jer den her. Ja, det vil nemlig være fedt. Som jo er mig og Højkant, der har den, og vores... ekstra content creator, Theis der. Ja, jeg har været ude med noget til ham. Ja, mega fedt. Så altså, vi har jo de her forskellige fokuspunkter, kan man sige, og i juni, der er det jo oplagt at få talt med nogle studenter, fordi de findes tit om året, og det er dem, det hele handler om. Ja. Så der er virkelig også vigtigt, at man får udnyttet det tidsrum. Ja. Så kan man sige, juli er meget stille, august begynder de i skole igen, og september er faktisk vores højsæsonmåned for studentervogne. Ja. Okay. Og så kan man sige, at hele det her tidsrum, der kommer til at være hueopmålinger ude på skolerne med de nye 3. G'er. Ja. Så bliver der stille igen i december, januar, og så begynder det lige så stille med både studentervogne og med studietøj. Så det er sådan lidt hele tiden, men der er et eller andet produkt, der sådan lige piker de forskellige måneder. Ja, okay. Der sker selvfølgelig også noget ret interessant i oktober, hvor når du starter i 1. G nu, så bliver du jo en del af en introklasse. Ja. Der har du ikke valgt linje endnu. Ja. Det er du i 3 måneder indtil efterårsferien. Og efter efterårsferien, der kommer du ud i din rigtige klasse. Så vi ser faktisk ikke de her elever, som... Altså, de er overhovedet ikke købsparate, før de er kommet i deres klasse. Ja. Du kan ikke bestille en studentervogn, hvis du ikke ved, hvem du skal køre med. Og du har ikke tænkt dig at købe din hue endnu. Så, vi har 3 klasseprodukter og et enkelt produkt. Ikke? Så det er kun huen, som du aktivt alene kan tage stilling til, hvor du vil købe. Resten, der skal du blive enig med klassen. Ja. Så det er slet ikke relevant for os at pushe noget, før de er på den anden side af efterårsferien. Ja. Men der er jo en masse kendskab, du kan lave. Ja. Så man kan sige, er du 3. G her, fokuserer vi på at sælge dig en hue. Er du 1. G, fokuserer vi på noget brand awareness, så du kan konvertere på den anden side. Fedt. Er du 2. G, så booker du studentervogn her. Ikke? Så det er igen det her med, målgruppen er jo totalt sat, men det er jo også små tweaks i forhold til, hvor er du i perioden, og sådan noget. Ikke? Så ja. Hvad med sådan, vi har også kigget lidt i forhold til, nu kommer jeg lige tilbage på det her målgruppe, det var faktisk meget fedt, det du lige sagde. Men sådan, har I en secondary målgruppe, altså sådan, eller kommer det bare lidt af sig selv også i, at det netop er på de sociale medier, fordi det kommer jo meget bredt ud. Vi tænkte bare lidt, om det jo eventuelt også kunne være sådan noget for forældrenes side, fordi vi har jo lidt en fornemmelse af, når man går i gymnasiet, hvor man stadig hjemme. Ja, jamen det kunne jo godt være fra lige onkel Hans, at han så siger, hey, jeg så det her fra Young Nike, er det noget, I skal et eller andet? Klart, jamen 100%. Vi har egentlig 3 målgrupper, kan man sige. Vi har de studerende, og vi har forældrene, og så har vi lærere og rektorer. Ja. Man kan sige, i konverteringen, der er det eleverne selv. Det er få gange, jeg har en lærer, der køber en studentervogn. Det er så fordi, det er så fordi, hvis det er en specialskole med nogle lidt ressourcesvage elever. Vi har lavet nogle aftaler nogle gange med nogle
skoler, hvor det er sådan, jamen, så får I de her vogne, og så sørger du for det, og I betaler, og så kan I opkræve eleverne og sådan noget. Så der hjælper vi jo gerne, hvis der er nogen med nogle specielle behov. Og sådan noget. Men det er et par gange om året. Eller sådan noget. Det er jo ikke ret mange, kan man sige. Så det er eleverne, der konverterer selv. Ja. Men der er jo alt det her med at få eleverne til at købe tingene. Men det handler jo også om at få lov at komme på skolen. Ja. Og der handler det jo om rektorerne og administrationen på skolen. Så det er jo noget, vores sælgere kæmper meget med, at få snakket med rektor, få snakket med uddannelsesvejlederne og så sige, okay, men der er faktisk et andet firma, der går rundt og bestemmer, hvordan jeres elever og spreder løgnhistorier og presser priserne op og sådan noget. Synes I ikke, vi skulle sætte det lidt i system, så vi andre kunne få lov at komme her også, og med nogle konkurrencedygtige priser, og så der ikke kommer monopol på markedet. Alt det her, så det er jo også en kamp, vi tager med dem. Og forældrene, det er jo lidt det samme i forhold til at måske fortælle dem, at vi synes, der er nogle problemer i markedet, som skader deres børn. Vil I være med til at støtte os og det gode frie marked, som vi taler for? Så det er især sådan, så er der noget LinkedIn for eksempel, der er vigtigt i forhold til at snakke til rektorerne og med lærerne. Og der ved jeg, at min chef Christian har fået hul igennem til nogen på den måde, ved at lave noget content der. Og det er også noget, vi har snakket om i vores kernefortælling. Jeg skrev på et tidspunkt sådan et brev rundt til rektorerne. Meget fint sprog, og sådan, hvor er vi fine på den. Og så fik vi lavet den her kernefortælling, som jo fandt ud af, at vi er meget mere stille og rolige. Og så snakker vi også om, det er jo også den tilgang, vi skal tage til lærerne og rektorerne. Fordi de skal også vide, hvordan vi behandler deres elever. Og det er jo på den her måde med at være i øjenhøjde og hjælpe dem, og ikke tale ned til dem, og bare være med på det hele. Så vi vil egentlig gerne behandle de 3 målgrupper ens. Men det er selvfølgelig nogle forskellige ting, der skal spilles på. Ja, det er de studerende, der køber det i det er det. Det er det. Men det er en stor del af det også, at være vældigt i forældrene og rektorernes øjne. Ja, det fylder faktisk rigtig meget. Cool. Altså, vi har ikke så meget mere. Jeg tror, vi har fået svar på det meste. Det var mere om, du havde noget sådan ekstra insight, juicy, vi kunne få at vide. Juicy. Altså, det tror jeg ikke umiddelbart. Jeg ved heller ikke nødvendigvis, hvad der kan være fedt for jer at vide. Nu kigger jeg bare lige på jeres problemformuleringer. Det er jo meget noget, jeg tænker, I ved endnu mere om med de virale videoer og alt det her. Og igen, før Højkant har vi ikke rigtig haft nogen present på særligt TikTok, og de har været med til at skabe hele den. Ja, fordi det var heller ikke så meget i forhold til problemfilmen, det var mere bare som brand, om der var et eller andet, du tænkte sådan, og lige på falderæbet i forhold til det. Altså ikke lige umiddelbart, men jeg kan eventuelt sende den der kernefortælling, vi har til jer, hvis det er. Som meget godt opsummerer, hvem vi er og hvorfor. Og så tror jeg måske, det er vigtigt også i forhold til vores brand hele tiden at have det her med markedet i baghovedet, hvor vi har Sælge Seifert som den store trumfer, der har bestemt, hvordan tingene skal være i 15 år minimum. Og det vil vi altså gerne lave om på, fordi vi synes ikke, det er fair for eleverne, at de har en idé om, der kun er et sted, at man kan købe tingene, og de bliver sendt igennem en mølle, hvor de ikke selv kan vælge, hvornår de køber tingene og sådan noget. Så hvor alle andre webshops, som de kæmper på lige fod med alle andre, det gør vi ikke lige nu, fordi hver gang vi kommer ud på en skole, så har Sælge Seifert allerede holdt 7 møder med en første Så en ting er at få dem til at købe vores produkter, men noget andet er bare at have lige markedsvilkår. Så det er en ret speciel virksomhed at være i. Det er ikke bare at sælge sine produkter. Det er, fordi det er med unge mennesker, der skal man også passe på. De er under 18, der er en masse regler og en masse etik, som man også skal have med. Altså jeg sender nogle gange nogle regninger til eleverne, så skriver de til mig, hvordan fanden betaler jeg en regning? Altså fordi de er 16 år gamle, de har aldrig set et girokort. Så det er jo også virkelig en ting. Det er jo deres første store køb. Nogle af dem, de bruger 50.000 kroner på en studentervogn, ikke? Jeg tror, vi havde en, der... Ja, det var 50-60.000 her den anden dag. Og de trykker bare køb, de skulle ikke helt... Ja, det er jo maks et par tusind per mand, ikke? Men de hæfter jo for pengene og sådan noget, ikke?
Så i hvert fald kommunikativt, nu sidder jeg også selv med meget kundeservice, det er også noget med at... Ja. Altså nogle gange ringer de jo også grædende ind, og er sådan, vi kan ikke blive enige om ruten, og folk er irriterende, og folk er efter mig, og det er mega nederen. Det er en speciel målgruppe med at gøre, men det er også mega fedt, for de bliver også pisseglade, når tingene lykkedes og sådan noget. Der tror jeg sgu, de er lidt mere taknemmelige end... Det må også være meget fedt, så netop sådan at kunne se efterfølgende, eventuelt bare hvis I ser, man sådan, hvor glade de så egentlig er på dagen. Der er ikke noget federe end i studenterugen at gå rundt og sige, den der vogn har jeg solgt, der kender jeg godt, bare stå og vinke til dem. Altså, det er virkelig givende. Så på den måde er det vildt fedt at have med de unge mennesker at gøre, men det er også nogle andre udfordringer, man står med. Ja. Helt bestemt. Jo, jeg kom lige i tanke om, i forhold til website, har I en overordnet style guide, altså fonte, farver, eller det vil vi også meget gerne have, for det gør det lidt nemmere for os. Helt sikkert. I stedet for, at vi kan godt finde frem til det med bare. Vi har lavet en, og jeg tror faktisk, vi har lavet en sammen med kernefortællingen, hvor det hele står i. Perfekt. Så den kan I jo bare få. Style guide, kernefortælling og content plan. Yes, det vil være luksus. Yes, det vil jeg tro. Altså vi diskuterede jo også lidt frem og tilbage angående med, at vi snakkede lidt om at skulle ud på nogle af diverse gymnasier og snakke med nogle elever i hvert fald. Og der er det jo meget fint at have noget af det der branding med og marketing, som alt hvad I står for, at ligesom få det med. Men det er måske også meget fint at have nogle af jeres kernegymnasier, kan man jo godt kalde det på en eller anden måde, hvis der er nogen, der ligesom går igen, eller så have nogen, der man ikke har været lige så meget ud til, for ligesom også at få det strukket lidt ud. Vi har jo sælgere lige nu, der dækker hele landet, men der er gymnasier, hvor vi får lov at komme, og hvor vi får mange bookinger fra, så er der gymnasier, hvor du bliver sparket ud, lige så snart du træder ind. Og det er jo så hver sælger, der har ligesom de oplevelser. Ja, okay. Jeg ved, vores Sjællandssælger, han har kæmpe udfordringer på skolerne. Det er virkelig, virkelig svært for ham. Altså, han bliver tit bare kastet ud på røv og albu, og må slet ikke være der og sådan noget. Men der er jo selvfølgelig også nogle skoler der, hvor det fungerer. Ja. Så jeg kan godt måske prøve at finde nogle gymnasier til jer, hvor jeg kan sige, her har vi en god kontakt, og her har vi ikke, eller her har vi fået så mange bookinger. Det er lidt det, jeg tænker på nemlig, for ligesom at få det længere og længere ud nemlig også. Vi skrev selv et gymnasium omkring Nørrebro også. Der skrev jeg også bare kort, hey, vi laver det her samarbejde med Young United. Er det okay, vi kommer ud og interviewer og stiller nogle spørgsmål? Der fik jeg bare ved med det samme. Nej, det er vi ikke. Så det får vi rigtig mange efterspørgsler for. Det gider vi ikke. Og så tænker jeg, okay. Ja, der er også lidt en ting, og det skal man også passe på med, men det er nogle gange nemmere at bede om tilgivelse end tilladelse i de her situationer. Og man kan sige... Hvem har sagt det før? Er det Steven eller hvad? Nej, det er mig. Jeg har sagt det. Ja, man kan sige, at vi passer meget på, fordi vi skal jo blive ved med at komme på skolerne. Det skal I jo måske ikke. Og så længe det ikke er vores brand, I nødvendigvis kommer og siger, hey, vi kommer herfra, altså, så kan I jo gøre, hvad I vil, og så kan I stille eleverne spørgsmål, når I først er kommet ind. Det er jo op til jer selv. Nu for eksempel det der vinderen af den her store konkurrence, vi har lavet, hvor vi ikke måtte, så trak vi en vinder på Horsens Gymnasie, ringede til hende, der står for tingene dernede, må vi ikke komme ind over klassen? Nej, det synes hun ikke. Nej, vi må ikke komme ind og filme på det. Ja, så sådan, vi skal bare lave noget TikTok. Vi spørger selvfølgelig folk, om de er okay med at blive filmet, og hvis der er nogen, der ikke er dem, så klipper vi det ud. Jamen, så føler de så presset til at sige ja, og de skal skrive under på GDPR og pisse og papir, hvor sådan, altså, og så stillede Steven sig jo udenfor, og så kom klassen ud og var pisseglade, der var sgu ikke nogen, der følte sig presset der. Altså, der tænkte jeg så, vi skulle aldrig have spurgt. Men selvfølgelig skal vi skal jo også passe på, ikke? Og, hvis man lige pludselig kommer ud for noget, det er svært at komme tilbage efter. Det er det, og vi vil jo gerne være lige så gode venner med rektor, som vi er med eleverne. Så det er svært for os, men de er pisse stride, dem der sidder på sådan et kontor der. Ja. Men det kan være, hvis I flager med, jamen vi laver en opgave, vi skal bruge noget data, ligesom jeres elever ofte skal bruge noget data. Altså det er simpelthen bare det handler om, så det ikke kommer til at lyde, som om vi prøver at sælge dem noget. Fordi så snart man prøver på det, så gider de fandme ikke. Men er det i Københavns området med gymnasier, eller? Ja, det bliver det nok. Det er i hvert fald... Ja, altså jeg er jo boende derovre, ikke, kan man sige. Men altså, jeg vil sige, vi har snakket om begge dele, for jeg synes egentlig, det kunne være meget spændende at se, om der bare er en forskel på det i Jylland, og så det
fra Sjælland af, fordi det føler jeg faktisk lidt, at der er. Det tror jeg altså også godt, der kunne være. Ja. Jeg synes nu, når vi har netop fået en Sjællandssælger på, han kommer med nogle andre tilbagemeldinger. Det er nemlig det, fordi jeg synes egentlig på nogle grund, at jeg ved ikke hvorfor, men bare når, altså Sjælland generelt, at det er meget sådan noget... nu skal man også passe på, hvad man siger, men det er sådan lidt højrøv på en eller anden mærkelig måde, og man er lidt mere loose herovre i Jylland på en eller anden måde, men lidt mere velkommen på en måde. Det var også en meget interessant indgangsvinkel også at have med i det hele. Helt bestemt. Jamen det tror jeg, der er noget om, i hvert fald. Og hvis I har brug for at snakke med nogle af vores sælgere, så kan I også altid få kontakt til dem. Ja, fedt. Det kunne godt være, der kommer et eller andet relevant der. Det kunne faktisk være meget fedt. Ja. Også især hvis I nu har en sælger, der skal ud til et gymnasie på et tidspunkt, at man måske kunne hæfte sig med på det, og så kunne... Men det er heller ikke utænkeligt. De kører jo rundt og holder forskellige møder og sådan noget. Og det er igen det her, hvad for nogle gymnasier må man så tage nogle ekstra med. Men det er mere med, når vi har Steven med og sådan noget i forhold til at filme, at det kan være sådan lidt svært at få lov til. Det er det. Hvor hvis det er bare jer, så tænker jeg ikke, altså om der kommer en eller tre fra Young United, det er jo ligegyldigt. Ja. Og hvis I så kan få nogle spørgsmål ind, så burde der være plads til det. Ja. Men det prøver jeg lige at finde til jer. Nogle gymnasier, og måske hvor meget vi har med dem at gøre og sådan noget. Ja. Mega cool. fedt. Ja. Jamen, så tror jeg ikke, vi har mere. Fedt. Ellers så må I jo råbe højt, hvis der bliver brug for et eller andet.